Hvad fanden laver den? Smider gul firkant den ene bund. Bare sådan tilfældige steder. Boop. When your friends will from the playing of butter, I'm a worry. Og så mutten hjem. Det er rigtigt. Har folk allerede været i gang med at forsøge at ødelægge ud af asfalten? Er de fuldstændig irriterende i deres ansigt, eller hvad fuck skal jeg få det? Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brummebasse i min kanal. Velkommen til. I motherfuckers. God rigtig hjertelig weekend til jer. Assholes. Det har I åbenbart fortjent. Er der nogen, der mener? Det forstår jeg ikke. Jeg har ikke givet en grønt lys til det. Ej, men det er alt for tidligt. Og så alligevel ikke. Fordi vi har jo håndværkere derude. De skal da have fri kl. 12. Det skal det der. Og så har vi skoler. De skal jo have fri kl. 12. Ej, men det er altså bare fri kl. 12. Det er de bedst kan lide, de unge mennesker. Det er frygteligt. Det er frygteligt. Og... Ja, hvad fanden har jeg egentlig? Jeg har... Jeg skal ud og samle mine børn op i dag, og så skal jeg... Hvad skal jeg så? Jo, det er jo torsdag for mit vedkommende, så det vil sige, at jeg har en lang tur foran mig. Den, der går fra Stenhild til Skibsted og tilbage igen, den skal vi ud og køre i dag. Der er som sagt masser af ventetid derovre. En hel time, hvor bare skal sidde og kukke ud. Det kan man jo delvis glæde sig til, man kan også sige... Altså, det er alligevel 2x45 plus en time. Altså, det, man kan også sige, at det er jo super fedt at have sådan en tur og have sådan en oplevelse, hvor man bare kan sidde der og kukke ud og lave ingenting, ikke? Og vide, man skal ikke andet end det. Og det kunne jo også være smart nok et eller andet sted, så være glad for det. Det er jo en dejlig ting, ikke? Det er en dejlig ting. Jeg skal ud hjem med skolebørn. Klokken den er 45, så jeg håber, at de er gode til i dag. Det er jo lige godt kro. Så ved jeg ikke lige, hvad vi skal give jer. Vi kan... miljøaktivister. Hm? Jeg ved det ikke. Jeg sad og kiggede noget på DR1 i går, der hedder Jorden kalder. Den drejer sig om hvordan overledes vi... Vi masseproducerer, og vi fortsætter trods at... Nej, jeg ved sgu ikke, er det en tung ind at starte en weekend på, det er den nok. Det lader jeg være med. Bare glem, hvad jeg sagde. Hvis du har lyst, så kan du altid se Jorden kalder ind på DR TV-app. Jeg var jo hen med skolebørn, og så er det ud at hente brændstof, og så er det højst sandsynligt hjem og redigere, og så er det højst sandsynligt forhåbentlig den der tur, der er Stenhild til Skibsted, og så er det forhåbentlig min... skolebørn bagefter. Ja, det bliver det sådan set, fordi de har fået mere tid derude, så det vil sige, at jeg er tvunget til at være der. Ja, så jeg kommer først hjem 14:30, og så passer lige med, at jeg kan køre herfra så over til skolebørnene. Ja, jeg ved nok sådan, det hænger sammen. Rigtig dejlig weekend til dig, og god rigtig hjertelig fredag til dig, og håber, at din fredag byder det, du gerne vil have. At der ikke er nogen, der står i vejen for dine ønsker. Vi ses senere, når børnene lige er samlet op og er sat af. Og jeg er højst sandsynlig på vej ud for tank. Det kan også godt være, at vi skal have hende af den gamle kuren i dag. Det kan faktisk godt være, for det er trods alt torsdag. Det må vi se på. Vi ser på, så vi kommer frem. Ja. Jeg har sat mine skolebørn af og er nu på vej over for tanke. Ja. Så fire bambier her til morgen sprang for livet, uden at vide, hvad de sprang for. For der var ikke noget, der jagtede dem. Jeg kørte op på vejen. De var nede på græsset et eller andet sted, nede på en mark. Og der heller ikke noget, der sådan... kom spændende efter dem, lignende en wolf, eller en ræv, eller en mikkel, eller en pindsvin. Og det kunne godt være, at jeg havde lidt svært ved at se pindsvinen egentlig. Men jeg så ikke noget, sådan lige med barn. Udover de der bambier, der bare har hoppet og danset og sprang. Så over hen brændstof, det bliver fed. Det gør vi. En peter, edderkop, en muk, 15 liter og 0,77. 15 liter, 0,77. Altså her den anden dag, der fik man næsten 300 liter. For lidt under 3.000, ikke? Det synes jeg er syret at tænke på, det der. Oliepriserne, er de begyndt at stige igen? Den hedder stadigvæk 12,99. Det giver sgu da ingen mening, det der. Eller er det bare mig? Det er bare mig. Det er nok bare mig. Nå, jeg kiggede lige på tallene, da jeg kom herover. Det ser ikke godt ud. 9,6. Det er jo ikke meningen. 9,6, det er sgu ikke meningen, der. Men nu har vi den der gode lange tur, så håber jeg lidt, at vi kan spare der, fordi det virker heller ikke rigtig, som om der er noget vind i dag. Okay, så kigger jeg lige over på træet, så kan jeg lige se. Jeg gør lige sådan der. Det virker, som om der ikke er noget vind i dag, fordi jeg kan ikke mærke, at det er køretøjet eller noget som helst. Så... Og vindmøllerne, de kører godt nok, men. Tænker ikke, det er så meget, som jeg går og tror, det er. Så vi ses nok næste gang til Skibsted Stenhildturen. Jeg har fået et opkald fra Ypperfyrsten om, at vi ikke skal køre den lille... Den lange tur, den store tur, den skal vi ikke køre. Men så har NT valgt at ligge noget ind i midten af det her. Så jeg skal ud og køre den alligevel. Ja, det skal jeg så ikke helt, fordi jeg skal åbenbart til Aalborg. Der er fandme langt til Aalborg, tænker jeg bare. Især derudefra, fordi det er nærmest, der er ikke noget motorvejen. Nu kan jeg køre på motorvejen, og det er hyggeligt nok, det går nok. Men jeg vil bare sige, at det er træls, at man har fået sådan en tur. Altså man får et opkald,
man får at vide, at man skal ikke køre turen, så tænker man, yes man, så skal jeg bare sidde hjemme og fæden og, og tjene penge. Eller jeg skulle på en anden opgave og tjene penge, eller tjene dobbelt penge. Yeah. Men nej, vel, det ender så med, at han siger, prøv lige tjek vormvandsportalen, så siger jeg, nå, så tjekker jeg lige den. Tak skal du have, godt. Og det var sødt af ham at informere mig om det og sådan noget, så det var mega godt. Og så går jeg ind på vormvandsportalen og finder ud af, at jeg skal til Aalborg. Så nu kører jeg til Aalborg og henter en person deroppe, og så skal jeg så ikke til Skibsted for at købe dem tilbage igen. Men det skulle jeg have gjort, hvis jeg havde været der. Så det er sådan lidt en træls oplevelse. Det er lidt en træls ting, det her. Men det går sådan set nok. Hvad med at sætte de katastrofehalløje på? Vil det ikke være en god idé, Skib og Skræk? Du holder bare på tværs af vejen, og ingen forstår hvorfor. Jeg ved godt hvorfor. Han skal bakke derind. Han skal med varer og sådan noget. Men næste der kommer jeg kører helt op i røven af ham og går fuldstændig i panik og tænker, hvorfor gør jeg det ikke langsomt? Eller sådan et eller andet stil. Det er der nogle mennesker, der godt kan finde på. Jeg kunne ikke, fordi jeg er sej. Nå, vi ses senere. Jeg fandt personen, jeg skulle køre med, men jeg havde aldrig fundet ind, hvis jeg skulle have hentet ham i morges. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Hold nu ned, mand. For det første, så kører jeg hen over en busgrav her lige om lidt. Og for det andet, så er der vejarbejder og alt muligt andet derinde i det område, hvor han bor. Det er altså ikke bare lige noget, man finder ind til. Jeg troede, jeg kunne køre normal vej og sådan noget, og min GPS vidste ikke noget som helst om det der vejarbejde. Og så gik den helt i panik, og så kunne du køre lidt der, så kunne du køre lidt der. Tænkte, det er da slet ikke muligt. Jeg kan da ikke flyve imellem punkterne. Så det var meget, meget mystisk. Meget mystisk, ja. Jeg fik ham fundet, og jeg fik ham afleveret tak være hans hjælp. Og hurra for da. Og så sniger vi os lige ud foran den her gummige. Hvordan det er? Så spiller det bare. Jeg er på vej over efter... Ja, det ved jeg faktisk ikke. Ja, det skulle jo sådan set være mine skolebørn, jeg skal hente nu jo. Og der er kommet vind efter i forhold til det, der var dengang, der er tanket. Det var rykket lidt i mig ude på motorvejen. Så det er ikke så fedt, som det kunne have været. Lad os bare sige det sådan. Yes. Men jeg er på vej over til Skørping for at hente mine skolebørn. Og hvornår jeg skal være derovre, det ved jeg ikke. Jeg er alt for god tid. Alt for god tid. Men i det mindste er jeg ikke forsinket. For det ville nemlig have været, hvis det var, at jeg havde fået den lange tur. Fået den her tur. Tilbage til den lange tur. Og skulle have dem hjem over til Skørping. Så var jeg kommet for sent. Nu kommer jeg i god tid. Så meget god tid, at jeg kan tage en slapper. Og bare stille rundt ved. Det er fedt. Vi ses, når børnene fra skolen er samlet op og sat af. Så har jeg læst alle mine skolebørn af. Og nu er jeg på vej hjem af. Det regner. Og det er træls. Jeg tror muligvis, at vi er ved at få en ny pige med, eller også. Jeg har bare ikke prøvet det der med, at de kommer så usammenhængende. Altså enten så har du et barn, eller også så har du ikke et barn, ikke? Det plejer som regel at være sådan, det fungerer. Men ikke i dag. Jeg havde hende sidste fredag. Jeg havde hende så i dag, og jeg opdagede hende ved et tilfælde. I fredags, hvor hun så blev hentet af sin mor. Hurra for det, for jeg opdagede det første gang, da jeg stod derhjemme. Ups. Puls? Ja, det tror jeg nok. Og så... og så tror jeg, hun er på igen i morgen. Men hun er meget ustadig. Jeg har hende ikke om morgenen, og så har jeg hende torsdag eftermiddag, fredag eftermiddag. Det giver ingen mening. Jeg hader, når ting ikke giver mening. Det hader jeg. Jeg kan jo lige så godt bare få hende på fra morgen, aften, eftermiddag, hjem. Ikke? Så er der ligesom styr på det barn. Ikke? Kan man jo lige så godt. Kan man lige så godt. Det andet giver ingen mening. Det giver bare frustration hos sådan en firkantet fanden som mig. Jeg er meget firkantet, og det ved jeg godt, og det er ikke noget, jeg... Det er egentlig ikke noget, jeg er ked af, fordi det fungerer for mig, og det fungerer derhjemme. Det fungerer faktisk også i køretøjet. Underligt nok. Er der tøj, Timmy boy? Er der Timmy boy, Timmy boy, Timmy boy? Er der Timmy boy? Han var jo lige der. Hvor der? Hvor der? Hvor der? For helvede, det er efter mig. Men jeg vil gerne have lov til på denne torsdag at ønske dig en knaldhamrende god weekend på din fredag. Brøster. Og så håber jeg, at du får en rigtig god weekend. Jeg håber, du får noget godt ud af en. Og jeg håber, at du bruger den på noget fornuftigt. Hvis det er vældigt væk i en hus. Held og lykke. Prøv med. Pas på elinstallationerne. Det er derfor, man har en elektriker. Det var nemlig vores lokale elektriker, det der. Derfor kom jeg lige i tanke om, at det passer godt sammen. Men jeg har faktisk sagt hus før jeg så ham. Så jo. Og skal du ud og bowl, så håber du vinder. Lav en dels masse strike. Og jeg tror nok 3 i streg, det er en turkey. Mener der. Og hvis du er på disco, kugle, bowling, kejling, noget der, så håber jeg, at den røde pind, den kommer rigtig mange gange på jeres bane, som den forreste, hvor I så skal op og hente en eller anden, så I så kan gå ned, eller op til barn, og så sige, nu står vores kejl foran, så skal vi dele ned med dig ned, så kan du lige så holde øje og sådan noget. Det er bare mega træls, fordi det tager noget tid, ikke også? Men hvis man ser positivt på det, så er der gratis drikkevarer, hvis du vælter pinden.
altså vælter den røde, ikke? I en strike. Så får du, så tror jeg, så hvis nok, så er der en hel omgang. Så det er bare mega fedt. Der var noget at se frem til. Der var noget at glæde sig til der. Jeg har fået lavet en installation. Nu hænger den deroppe konstant. Ja, det er smart. Og der. Boop. Ha, se. Boop. Ah, det er smart. Det synes jeg også. Den installation er lidt stolt af. Jeg tog et stykke jern og bukket det. Åh, så sikkert er en fantastisk opfindelse, Brian har lige lavet der. Oh, ja. Jo, jeg undrer. Det kan vi godt lide. Vi kan godt lide, når ting de går nemmere end regnet, beregnet. Og det er sjovt, jeg egentlig ikke havde tænkt tanken, fordi jeg gik og tænkte på, hvad for noget jern kan jeg så købe, og hvordan kan jeg så klippe i det? Så kan jeg bukke det og bøje det sådan der, så jeg ikke kommer til at skære mine fingre, og så lige bukke den der op og sådan noget, og så kan jeg køre den ned, og så skal jeg bare rette det ind i den rigtige vinkel, så den giver det rigtige lys på mig og sådan noget. Så jeg havde tænkt sådan en form for flade, hvor et eller andet var bukket sammen til et håndtag, der så var skubbet ned, hvor den der den nu er skubbet ned, ikke? Altså, det her det er så en meget simplere udgave af akkurat det samme, ikke? Det der, det er vist nok det, der hedder patentbånd. Der er fyldt af huller, ja, men det kan stadigvæk magnetisme. Ja, og det kan gøre det, Brian han har brug for. Ja, så det er faktisk mega smart og mega nemt, og det havde jeg i forvejen, så jeg er fri for at skulle ud og bruge penge og prøve at se, om jeg kunne klippe mig igennem det. Det er jeg faktisk lidt, det er lidt begejstret for. Og så stikker man bare ellers lige derned, så swoop, sådan der. Kører man lige over lidt over hjørnet der, sådan. Så hænger den fint der. Klar til at lyse mig i masken i morgen. Chili. Boop. Det er fedt. Yeah. Ji. Kan du have en god weekend, og kan du komme godt igennem den og sådan noget. Og hvis du har fødselsdag, tillykke med det. Og hvis du har, skulle lige til at sige put i hul fest. Det kan jo være flere ting. Så held og lykke med! Hvis det er den frække udgave af Putti Hulfest, så husk gummi. Den mandlige p-piller, som sagt, ikke er opfundet endnu. Og den er I fandme ikke vild med at se, den video. Det forstår jeg slet ikke. 40 visninger. Hvad fanden vil jeg have? Jeg synes, det kunne være mega smart. Jeg synes seriøst, det kunne være smart. Fordi så er pigen ikke den eneste, der kan afgøre, om der skal være barn. Så man tog om det. Jeg er stadigvæk på pillen, så du får ikke barn lige forløbig. Jamen, jeg vil have barn! Ja. Og det er jeg ikke klar til. No. Smart. Eller dobbelt sikkerhed. Plus kondom. Altså, så kan hun klippe nok så meget i, når man kan ødelægge den der nok så meget, men man er stadigvæk på den sikre side. Så er der så bare de der seks sygdomme. Det er ikke så godt. Så var der den anden form for putte i hulfest. Det er begravelse. Hvis man kan tillade sig at kalde det en fest. Og det tror jeg egentlig ikke, man bør. Men mindre det er en person, der ligger i lidelse, så er det jo nærmest en freedom. Freedom. Og så kender du selv resten, ikke? Nej, min nabu, han skal ud og lufte buffen. Det ved jeg ikke, om de kan se. Han har bare sådan en mega lang paraply. Det kan han ikke se. Så jeg vil bare have lov at sige tusind tak for i dag, og tusind tak, fordi du kiggede forbi her på min kanal, Den Danske Brumbas. Kan du holde den flyvende?